Bagør i Lindstrøm. Yes, hold op! Kom, til Ferdinand! Oh, når man får en gave, så åbner man og får lov til at spille de her fodboldkampe, som vi gør i dag. Det er noget, vi har gjort os tjent til, det vi taler om tusindvis af gange. Vi husker på, at det er vores hjemmebane, det er vores fans, der står der, og det er vores sammenhold, der skal gøre forskel. Hver evig eneste gang, I har muligheden for at bygge en af jeres holdkammerater derinde, så giv dem et klap på skulderen. Okay? 3 fucking points. Mikkel. Hvad kæmper vi for? Så! Lægger på jer selv, den skal I bare lige trække vejret i forhold til. Og så skal I lade være med at kigge ned og lede efter svar ned i gulvet, og så skal vi kigge oppe i helikopteren i forhold til. Det vil jeg gerne i starten. Så smag lidt på det, som vi godt kan gøre bedre, for der er noget, vi kan gøre bedre. Men lad være med at sidde og hamre jer selv ud 0-0 i en topkamp, hvor det er, vi ligger, hvor vi gør nu her. Det er mindeligt, fordi om det er en markspiller eller en målmand, så præsterer vi. Og det kan I fandme klappe jer selv. Good boys. Men Næstved på førstepladsen, jeg synes bare, det er helt okay. Vi ligger fint nok. Vi skal nok rykke op næste sommer. Vi ses, fans.